Mine kurser er eksklusive og trygge oplevelser. Der er ingen varm stol, der er ingen eksponering, der er ingen mobning. Det handler om, at vi gennem at opleve os selv sammen med andre får afklaret nogle helt grundlæggende ting om, hvem er jeg, og hvordan er det så for mig at være sammen med andre, når de er, som de er. Jeg har lavet korte gruppeforløb i 20 år, og ud af alle de kurser og alle de øvelser, jeg har lavet, har jeg valgt den gruppe øvelser, som jeg kan mærke, og som jeg har set virkelig rør ved nogle centrale erfaringer for den enkelte. Kurserne er opbygget af øvelser, som vi sammen løser, og så er vi sammen om, hvad den enkelte har fået ud af dem. Øvelserne er forskellige typer. Du skal svare på nogle spørgsmål, du skal måske bevæge dig, du skal høre noget musik og høre en historie. Alt sammen forskellige tilgange til det, at vi som mennesker sanser og føler og tænker. Rent praktisk foregår kurset over 3 dage. Det kan være en weekend eller nogle hverdage. Vi mødes den første dag om morgenen, og så er der øvelser til hen på aftenen. Der bliver lavet mad til os, så vi ikke behøver at tænke på noget som helst praktisk. Nogle af kurserne foregår i København, i den indre by, hvor du sover hjemme, og nogle foregår ude. Vi bliver 10-12 mennesker, så der er masser af plads til den enkelte.